du skal da have pengene sådan, som vi har aftalt. Amir, du går i skole, ha? Ja, ja, du er studerende, ha? Ja, hvordan skal du få råd til at give mig de 30.000 kroner? Hvad snakker du om 30.000? Vi har aftalt jo 10.000. Åh, du må have et forkert, Amir. Du sagde altså 10.000 til mig! Amir, siger du til en mand, der altid har været gode venner i jeres familie. Dengang der var krig, jeg hjalp dine forældre med at komme her til Danmark. Da din mor var syg, kan du huske det? Det var mig, der skaffede din far job i mit firma, så I alle sammen kunne få mad på bord. Kender du nu sådan en mand for løgner? Det var ikke det, jeg mente, nej. Godt, så snakker vi ikke mere om det.